Og alle troede, det er en del af spillet, der er en død kazakhstaner i vandet. Det er jo hele Balkans historie, der bliver genoplevet via synkronsvømning. Det var det så ikke. Så lå hun der. Problemet var, at hun havde kunstige tænder, og det var ikke meningen, at de skulle ryge ud. De bliver jo suget med, altså stopper ventilation, det hele ødelægger, og det var en alle, der har set Find Nemo, ved jo også, hvad der sker, når cirkulationen i en vandtank stoppes. Men lad os da nu lige dvæle ved japanerne. Det gjorde USA jo under 2. verdenskrig i 5 år, eller 4. Men så... Og det er der også amerikanere, japanerne om lidt, de vil lave en Pearl Harbor the Third. Ja. Som... Der har altid været japanere vand. Altså, der er ingen grund til at bide i busken. Det har altid været en giftig cocktail. Ja. Det er derfor også, sushi. Skal du sige mere? Nej. Wasabi-kugler. Wasabi-kugler. Ja, det er jo et landstræner, du der nævner. Han har jo... Nej, vi er tidligere om morgenen, og det skal vi hele tiden huske på. Det er hvad, vi skal skrue lidt ned, og så bare nyde disse unge kvinder i leg. Landstræner som synkronsvømmer. Anders, har du overvejet det? Altså at blive det, simpelthen? I mange år. Jeg har set op til Wasabi-kuglen, og jeg vil sige, man når ikke derop. Nej, det gør man ikke. Alene farven er helt utroligt svært at opnå. Hvis jeg skulle være landstræner af noget, så skulle det være ligesom Ulrik Wilbæk. Han har virkelig gjort det godt her under OL. Ja, han har gjort det. Han har været respektindbydende, og i det taget holdet bag ham også. Det er bare, det må der ser man, hvad Nutella kan gøre. Ja, det er fedt, dejligt med så fedt et sponsorat. Ja, og det er jo også fedt, at vi Nutella har virkelig fået noget for pengene, ikke? Ja. Og det, man må også få glæde sig over, det er, at de så får lejlighed til at komme og spille om 8. pladsen kl. 7 om morgenen. Så kan I lære det! Ja, man kan ikke gå på vandet. Det danske håndboldlandshold kan i hvert fald ikke. Men det kan kineserne i øjeblikket her. Som er japanere. Men det er jo sådan, det er med Asien. Det kan man jo ikke. Men det er japanerne. Ej, husker alle den spanske kontrovers. Det var jo Spanien igen, det spanske basketballhold, som jo lavede den nedladende gestus med de skæve øjne. Ja. For ligesom at håne værtsnationen. Og der må man bare gøre opmærksom på, at der er altså omkring 40 millioner spaniere, og så er der 1,4 milliarder kinesere. I mellemtiden fik vi afsluttet Japan. Jeg er ikke imponeret. Prøv at se. Nej. Der er stokkepryler ved Wasabi-kuglen. Wasabi-kuglen ruller sig altså ud. Skal jeg love for. Nå. Der bliver taget med den gårde ind i rivhjernet der. Prøv at se. Første gang vi ser undervandsbilleder. Se, alle kameraerne sat samme sted. Det er jo heller ikke smart. Hvor er hendes hånd? Hvor er den derhenne? Ja, det tør jeg ikke sige. Men der har vi indledningsspringet. Ja, det er altså flot nok. Ja, gud, det er flot. Og her har vi Krabs i lyst. Der er flere seere, der har skrevet ind til os. Ja, hvad er det skrevet? Jeg kan lige tjekke sms'erne. Og det er sådan lidt, at for eksempel når man ser udspring, når man ser udspring, altså fra vippe, så er der mange, som har... Så når man ser udspring for vippe, at der må heller ikke være særlig mange krusninger på vandet. Nej. Har det nogen betydning i synkronsvømning? Og det er måske bare godt at svare på det netop nu. Ja. Nej, det har det ikke. Vandet behøver sikkert være blikstille, når alle 8 piger samtidig... Der kommer Wasabi-kuglen svømmende. Så du ham lige der. Kommer han ud. Kan I se ham? Han er ude. Hvad sker der nu? Der er Wasabi. Det er meget sjældent. Det er jo kun, når der er helt store kriser, at Wasabi-kuglen går i pølen. Og det er også Wasabi-kuglens lillebror, der er med som er det, der hedder syltet ingefær. Der bliver grædt på det. Men japaner græder jo meget. Hvad sker der nu? Så har vi den japanske official. Går nu hen for at sige, nej, nu må jeg da op og stå. Der er til synligheden. Men hvad er det, Wasabi-kuglerne laver derude? Ja, jeg ved ikke. Det er jo ikke sket siden. Hvornår har der været mænd i bassinet, Men det gode er, at man kan se kvinderne i husplads. De kunne ikke finde. Anders, de kunne ikke finde trappen. De 2 mænds hår, de er tydeligvis ikke husplads i. Det er jo Playmobil-figurerne Wasabi 1 og Wasabi 2. Der er en skade. Lad os få. Hvad er det, der sker? Der er en af de unge japanere er simpelthen skadet. Spændende. Prøv at se, hvad er det, der sker? Jamen, der er... Det er meget mærkeligt. Ja, det er mærkeligt. Det er det, vi er vidne til her. Der kommer en læge ind der. Kan I se, der kommer en læge ind der? Der er en official inde og sige, hvad er der i vejen? Nej, de har defibrillator lifepacken med. Ja, og du har jo været faldet, Anders. Det her måske, du kan se, hvad er det, vi ser lige nu fra et redningssynspunkt? Det er standsulykken, begrænsulykken og tilkald hjælp. Men hun er altså på en eller anden måde kommet til skade. Kære lytter, det vi ser nu, det er en umiddelbart anden plads. Prøv at se pointene. Ja. På trods af, at de altså har mistet en svømmer i pølen,
Totalt set har de 96.334 point efter denne freestyle-runde. Og nummer 1 er stadigvæk Kina med 97.324. Og Canada er nu fortrængt til en tredjeplads, og amerikanerne er ude. Men det var jo også det, vi nævnte før. Altså, er der nogen, der dør under selve opvisningen, så trækker det halvt point frem. Og det er vel nok der, de har mistet det halve point. Men kære seere, det der vil ske nu, det er, at Spanien skal i vandet. Og den her 49ers-sag, kan vi jo sige, for folk, der lige har stået op, er endnu ikke afgjort. Og det er helt seriøst, kan jeg sige. 49er, det er sådan, at... Jesper Bank har været inde og tale. Det kan godt være, at vi snød, men det var fucking god sport. Ikke? Manship. Og italienerne og spanierne har været inde. Og nu er man så i øjeblikket ved at afgøre, hvad det er, der skal ske. Men lad os lige se, om vi har fået japanere. Det kan vi så også se, det står på skærmen samtidig, når vi siger det. Nu voterer den internationale sportsdomstol. Men har vi fået den lille... Men nu skal Spanien i vandet, og hvis jeg får mulighed for at hoppe ned her, at kommentatorpladserne, hvor vi altså befinder os til højre i billedet nu... Jeg kan se, det er til højre, hvor der er lidt tomt. Der kunne jeg faktisk godt finde på at gå ned og urinere i vandet. Ja, det er Spanien, der skal ned. bare råbe, Los carambas, mujer está estudiant. Det er... Ja, der står skal ikke hen og klage over et eller andet. Men, der er der de gamle, sæt dig ned. Det er jo 10 år siden Franco satte træskoene. Eller noget. Det er så småligt, og jeg kan også godt sige det. Jeg kan sige det. Alle H2 klipklapper dem. Jeg lider jo af voldsomme ligetårne og i det hele taget fodproblemer. Ja. Og jeg har været ude og sætte fødder ned i alle Spaniernes H2 klipklapper. Ja. Og lad os se, hvor hurtigt vi ser nu her, den japanske søger bliver kørt væk på borg. Det er så vidt vi har fået at vide, ikke alvorligt. Men vi har ikke fået noget at vide. Hun kommer forbi os nu, kan vi lige se. Og lad os da se. Nej, der er umiddelbart ikke noget. Ja. Se, det er dem, der vil fratage Danmark vores guldmedalje. Skal I ikke ud og klage over, at japanerne kom til skade, hva? Og at der kom blod i vandet? Skal I klage over det? Ja, det er ikke engang løgn. Der skal nok være et eller andet stoltsere rundt. Alt med Spanien og vand hisser mig op i øjeblikket. Tapas, Laura Lopez, Tiradas Rodriguez, Irina Rodriguez. og Lopez. Kunne ikke have fundet på noget bedre, var? Ja, Fuentes. Capello. Det er en stor charterferie. Ja, lige netop der. Det er solkysten, det der. Det er Tenerife. Det er Paella. Det er Malaga. Det er den hvide by. Det er Mijos. Ja, det kan du selv være. 49'eren, vi tager den, siger de. Nej. I mellemtiden kan du se ude i periferien af billedet en gang imellem, at der er et helt hold, der er ved at ordne episoden med den japanske svømmerske. Ja, men prøv at se. Håber jo ikke, der sker noget alvorligt. Nå, lad os lige se det her. Vores gode venner. Ja. På Spanien. Det er så ikke vores venner mere. Nej. For jeg vil faktisk tillade mig... der er lidt langt, men når man så sidder her midt i hallen og har lyst til en kop kaffe, så er det så heldigt, at Anders har fået vores egen kaffemaskine lige ved siden af, vores assistent henter nu, henter nu netop kaffen til os, så der er ingen grund til at gå. Nej. Kan jeg se, at klokken er 4:15 dansk tid, 4:15 kinesisk tid. Ja. Vi sender direkte fra The Water Cube i Beijing. Det officielle olympiske svømmestadion. Plads til 17.000 mennesker. Det er to af dem. Næst sidste hold er på banen. Det er Spanien. Og de to af dem, der blandt andet sidder her i hallen, det er undertegnet Anders Breinholt og ved siden af jeg. Lund Madsen, som jo altså er her i egenskab af goodwill-ambassadør for Dansk Synkronsvømmerforbund og også bare almindelige aficionados, som man jo også kalder os. Der har været drama. Japanske hold mistede et halvt point, fordi de jo også havde en, så vidt vi kan forstå, ret begrænset skade med noget arm eller noget. Jamen, jeg ved ikke, hvad i vandet. Vi får ikke mange informationer, men vi kan konstatere, at det var ikke fuldt besat på podiet, hvor de jo altså fik deres andenplads. Sølvet, som jo altså i øjeblikket trues af Spanien, som jo ikke regner jeg med har tænkt sig at gøre det i selvpræcision. De har tænkt sig at klage sig til guld, som de jo plejer. Nøjagtigt, selvfølgelig har de da det. Allerede nu ligger de jo bare med diverse formularer. Jeg kan også sige, at den her 49ers-sag, nu ved vi godt, det har da lidt med vand at gøre, trods alt. Ja. Den er jo også præcedens, fordi at alle Paul Elvstrøms medaljer gennem tiden, hvis spanierne lykkes at hive den her hjem, som de jo så altså arbejder hårdt på sammen med italienerne, så hænger de i en tyngdstrøm. Så er lige netop, og så vil alle Paul Elvstrøms medaljer så også blive inddraget. Ja, det er det næste, de går efter, kan man sige. At han skal fjerne sit billede fra alle offentlige steder. Retspraksis. Ja. Derfor er den sag så vigtig. Ja. Den danner retspraksis. Ja, det er mange, der holder ved det nu. Ikke mindst det hollands eller det spanske landshold.
Krabs i lyst. Samtidig med en lyd af en delfin. Ja. Spanierne er jo også nogle af dem, der dræber allerflest delfiner, når de fanger tun. Ja. Der kan man